Hørne og blåbær. Nu er det snart anden advent. Er tiden en julebarsted? Åh, hold din bøtte og lad farsen op. Så var det, jeg tænkte på, om vi skulle lave noget julepynt, nogle julestjerner og nogle musetrapper. Landkrabbe holdt. Du ved, hvor anstrengt forhold jeg har det til tøser og musetrapper, jeg ved ikke. Det vil jeg gerne. Hey, jeg elsker at flette julehjerter og lave musetrapper. Er det rigtigt, far? Er det ikke rigtigt? Dumme tøs. Hvorfor snakker Arne om musetrapper? Er det virkelig ved at komme i julestemning? Og skal blåbær lave julehjerter og musetrapper?